Benjamin skal ikke have en scooter. Og han siger også, at så skal han have en scooter, så skal det være en Yamaha, hvor man kan skifte gear. Jeg tager til ham ned i anden gear, sådan et stykke før, så ned i første, inden han svinger rundt. Og jeg har også sat mig for, altså, at han skal fandme hen i det sikkerhedsudstyr. Det koster ca. 2700 med støvler og skinnebensbeskytter, brynje og helt lortet. Han kører næsten lige så hurtigt, som jeg gør. Jeg skal kraftedeme ikke køre så hurtigt. Og det er kun i tredje gear. Så prøv lige at tænke dig, når den kommer op i fjerde. Shit, jeg har fået smag på det.